Hej sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Roblox, og vi skal spille Omega Obby. Vi starter med første stage her. Det er nok noget musik. Som sagt, i dag der skal vi spille Roblox, fordi for noget tid siden der lagde jeg en video op, hvor jeg spillede Build the Boat. Hvor jeg sagde, hvor jeg er tilbage. Fordi jeg er tilbage. Så i dag der skal vi bare spille lidt Roblox Obby ting. Okay, hvordan ved jeg, hvad for en der er den rigtige? Okay, rigtigt vildt. Så tror jeg, det er en gris. Sygt. Og så tror jeg, det er en skin. Ja, okay. Så elefant. Og gris. Og ape. Han der. Han der, sådan der. Fordi efter, udover den der Build the Boat video, så ret lang tid siden jeg har lagt en video op. Fordi at sådan jeg vil stoppe på kanalen. Men jeg tænker at jeg begynde på at lave video igen. Og jeg tænker også snart at jeg vil lave Fortnite videoer. Fordi lige nu der er jeg lukket ud af Fortnite eller et eller andet. Men jeg tænker, at jeg vil prøve at få det til at virke, så jeg snart laver nogle Fortnite-videoer. Hvis I måske synes, den video, så kan I måske prøve at se en af mine andre videoer, hvor jeg spiller Fortnite. Måske bagefter den video, eller. Men det kan man virkelig lave, hvis I like og subscribe. Selvom jeg er ikke en særlig stor YouTuber, jeg får kun sådan 10 visninger, max i hvert fald om dagen. Jeg får nærmest ingen visninger. Så det kunne man rigtig lave, hvis I så den video, at I like og subscribe. Fordi jeg vil gerne blive stor på YouTube, men det er jeg ikke helt. Det er faktisk 2 år siden, det startede på min kanal. Altså, jeg er blevet lidt ældre siden dengang. Dengang, der lavede jeg mange Fortnite-videoer. Jeg spiller også stadig Fortnite, det gør det bare nærmest aldrig. Fordi, ja, jeg var træt med andre ting. Så hvis I vil have, at jeg skal lave Fortnite-videoer, så husk at like og subscribe. Men jeg laver nok Fortnite-videoer alligevel. Okay. Shit, nej, jeg kan ikke læse den. Vent. Var der noget hul? Der var overhovedet ikke noget hul. Jeg kunne bare gå igennem. Måske har jeg set en af mine videoer, som det var 5 små svampe. Den er blevet meget kendt. I hvert fald 1000. Cirka 2000 visninger. Tror jeg cirka. Min video er nok lidt kedelig, men jeg skal også huske at tænke på, at jeg er en dreng. Men der i dag bare spille de Obbies og se hvor langt det nå. Måske skal jeg lave en part 2 på et tidspunkt. Okay, jeg vil lige ud af den anden baconmand. Kan jeg skubbe den? Nej, det kan jeg ikke. Skub. Ja. Husk at like, hvis I kan lide bacon. Double jumps. Hvis jeg skal hoppe over de her sorte stømler. Ej, hvad laver jeg? Altså, hvad tænker den lige være? Der, sådan der, sådan der. Ej. Seriøst. Men lige nu er det mest bare sådan nogle snakvideoer, hvor jeg tæller lidt, mens jeg spiller et eller andet spil. Altså, jeg var væk i ret lang tid siden. For 3 måneder siden, der lavede jeg en lille video, hvor jeg spillede Fortnite, men der talte jeg ikke. Så
Det er lang tid siden, jeg har lagt en rigtig video op. Men jeg vil gerne prøve at begynde på det igen, fordi det var meget hyggeligt dengang, at jeg kunne se mine videoer. Det er lige før, at jeg snakker mere, end jeg spiller Roblox. Hop, der. Sådan der. Hop. Vi så nu. Ui, rushbanen. Kom nu, sådan der. Man kan også bare altid rush på hovedet, hvis man ikke vil rush på nogen. Ej. Men altså, de kan måske godt lige vise, at det... Jeg troede, at det var dem her, jeg står på lige nu, der var giftigt. Vi skulle gå på det andre. Det er meget regnbuefarvet oppe i. Eller... Jeg er allerede været 43 steder. Og der er kun gået i 6 minutter. Sådan der. Det kan måske også være, at jeg laver nogle Minecraft-videoer på tidligere. Det kunne faktisk være meget fedt at lave nogle Minecraft-videoer. Måske har I set det, der lige kommer en ny Minecraft-film ud i biografen. I am Steve. Hop der, sådan der. Og der. Perfekt. Ui, nu skal jeg kunne. Må ikke ramle i vandet. Ej, hvad laver jeg? Jeg må kun holde W'en for nu af. Nu. Jeg må ikke fejle. Sådan der. Sådan der. Klar den. Nu må jeg så. Ej, der fejler jeg. Okay, jeg skal også lige starte jo. Sådan her. 3, 2, 1 nu. Sådan der. Jeg må kun holde W'en. Det. Ej. Jeg holdt den længe. Hvis der er nogen, der ser den her video, så lidt mærkeligt, fordi at jeg er overhovedet ikke særlig kendt, men det virker ikke. Så hvis der er en eller anden mellemkendt derude, så skal I bare skrive i kommentaren, og så kan I spørge, om jeg vil være med til en video. Der er en eller anden Mila. No. Ellers så vil jeg bare sige tak fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe. Hvis der er nogen der vil have mig med en video, så skriv i kommentaren. Det var bare alt for i dag. Vi ses.